Nu er vi i Brøndby. Brøndby Stadion. Bare deres koncentration ved træningen kan jo altså godt minde mig om, når man har en træningsteam balletdanser ind på Kongens Nytorv. Vi har prinsetypen, og vi har den lille sjove type. Der er jo høj og lav og rund og bred og stout. Altså det er jo top elite. Ret kompatibel til, hvad vi også skal udøve. Når du lever din krop og hver bevægelse, jeg tror det gælder både som fodboldspiller, men også i ballettens verden, så får du skavanker. Hvis du ikke vågner hver morgen og har ondt et eller andet sted, så er du død. Så er du noget i vej. Altså, før der lige varmede op, der så jeg ham der, Kasper Fisker. Han lavede sådan noget arabesk. Og så lavede han sådan noget med hofterne. Det er ligesom vores dansskole, ikke? Det der med, at de er på ydersiden af foden. Hvor vi er her. Det er der ikke mange paralleller i. Men ikke desto mindre, så er der da den der parallel imellem, at man optræder for mange mennesker, og at man skal levere en vare, fordi at der er et stort pres på. Hvad med sådan noget overtro? Altså, jeg har spillet med spillere, som gerne vil slås i hovedet. Det er sgu sikkert meget. Man skulle have vand i hovedet 3 gange, og sådan noget. Det var nogle mærkelige ting, ja.